Er det Ole Lars? Det er mig igen for Anfone. Har du 2 sekunder? Du ringer tit. Du må have råd til det. Det skal du ikke tænke på. Hos os er alt inkluderet. Vi har ingen opkaldsafgift eller skjulte gebyrer. Skift til Anfone og få et abonnement, hvor alt er inkluderet. 5 timers tale, fri sms, ingen opkaldsafgift. Kun 149 per måned. Bestil på Anfone.dk eller ring 69 10 10 10. Hallo, er du der? Du faldt vist lige ud. Vi vil jo gerne have dig med en reklamefilm. Tid til at kigge forbi? Jeg er lige lidt ophængt for tiden.